Hej igen. Det er mig, Erik. Ved I hvad jeg lige kom i tanke om? Ved I hvad det? Ved I hvad det var? Det var? Jeg vil gerne fortælle jer en historie. Jeg startede med, at da jeg var i Afrika. Far, bare kom ind. Bare kom ind, far. Det er pinligt. Ja. Det er lige meget, far. Jeg griner jo. Okay. Så, ja. Kan du huske, at vi var i Afrika? Ja, det kan jeg godt. Det var det, jeg vil fortælle dem. Ja, okay, godt. Det var, vi så en panda derovre, ikke? Ja. Så, du prøvede at fodre mig med den, kan jeg huske? Ja, det kan jeg også. Den så sulten ud. Ja, men det var lidt psykopatagtigt, ikke, far? Hvad fanden, man slår til mit vaskebræt, mand. Ikke, far? Du skal ikke vaske mig, far. Det har du sgu da ikke, mand. Far? Du skal ikke slå mig sådan der. Jeg kan også godt indrømme, at jeg er lidt kraftig i bygningen, kropsbygningen, ikke? Ved du hvad? Du er så få, mand. Du kunne være kæreste med hende, der fødte, hvis hun ikke var død og hoppe ud for en 10 meter høj bygning. Hvem tror du lige, jeg har fået det fra, måske? Far? Det gider jeg slet ikke diskutere. Jeg tror i hvert fald, det er din mor, mand. Det er rene muskler, det der. Jamen, min mor, hun vejer kun 20 kilo, og når hun er gravid, 30. Så fik du lige den, hva', far? Jeg kom lige til at tænke på noget helt sjovt. Jeg glemmer aldrig, hvor du var lille. Du var kun de der små 2 år. Og der kan jeg huske, at det er simpelthen så sjovt at tænke. Ja, jeg skal slå en skide, far. Nej, men ved du hvad? Vent lige, mand. Jeg vil have brunkage. Hør så. Nej, hvad nu? Hvad? Jeg tror, vi siger farvel, far. Ud. Hvad nu? Og så dengang vi var ude i Harskoven der havde jeg lige skiftet blæ på dig, og så kunne jeg bare huske, at du bare sagde hele tiden, far, jeg vil have chokolade, jeg vil have chokolade. Men til sidst sagde jeg, så var det fandme slik dit eget lort op, og så gjorde det kraftedeme. Det har jeg faktisk et déjà vu om nogle gange, hvor jeg ligger og drømmer om det. Så, far, ja, nu holder jeg om dig, og så, haha.